5 børn på række og en far med en køl. Flere græderi og en pøl af pis. Vi stikker skiftevis en hånd frem for forudsigelighedens skyld. Den der lyd, når slagene rammer, søster, der hopper så hurtigt fra den ene fod til den anden. Pisset af et vandfald ned ad hendes ben. Først den ene hånd frem, så den anden. Går der for lang tid, rammer slagene vilkårligt. Et slag, et skrig, et tal, 30 eller 40, til tider 50, og et sidste slag i røven.